Vi knækker simpelthen nakken på nogle af de klasser, vi har, nogle enkelte elever, vi har, hvor vi simpelthen bliver så udfordret. Hvordan skaber vi en inkluderende folkeskole med plads til alle? Så er svaret 2 lærere i klassen. Der er ingen tvivl om, at vi rigtig gerne vil have flere voksne i klasserne, men når kassen er tom, så er der jo ikke noget at gøre. Vi er med til et af flere møder om den svære opgave med inklusion af utilpassede elever i de odenseanske folkeskoler. Møder, der er målrettet forældre og ansatte på Odense skoler, kommer efter en række voldsomme episoder med vold og mobning på Adrup skole tidligere på året. Episoder, man også kender til her på Munkebjergskolen, hvor det ene af de 4 møder er blevet holdt. Altså, jeg kan jo bare se på mine kollegaer, der er mange af dem, der knækker nakken på, at de skal rumme 24 børn i en klasse, hvor nogle er meget store udfordringer, som vi har meget svært ved at rumme. Og det er ikke altid, vi føler, at vi har restriktionerne til og vores uddannelse til at kunne hjælpe de her børn. Fordi det er jo synd både for de lærere, der går ned og må sygemeldes, men også for de børn, der sidder i klassen, og det ene eller to børn, som vi har problemerne med. Fortalte Linette Villadsen, der var en af flere lærere, som gav udtryk for, hvor meget få utilpassede elever kan fylde i skolens hverdag. Vi går glade på arbejde, men vi er også dybt frustrerede over at se, hvor mange kollegaer, der faktisk knækker nakken, fordi vi ikke synes, vi har den rigtige uddannelse til at kan varetage de her børn, som står med de her problemer i vores klasse. Odense har som andre kommuner i flere år praktiseret en folkeskole, hvor de almindelige skoleklasser også har skulle rumme elever med sociale og psykiske udfordringer. En opgave, der også har skulle løses i en økonomisk virkelighed, hvor almenområdet også har været påvirket af tvungne udgifter til henholdsvis specialskoletilbud og fri- og privatskoler. En virkelighed, der er kølvandet på de voldsomme historier fra Adrup Skole, medførte et opråb fra de odenseanske skolebestyrelser om flere penge til almenområdet. Der er mange ting, jeg godt kunne tænke mig at blive sat i gang, men først og fremmest, så er min pointe stadigvæk den samme som den, der var i brevet, at der skal flere ressourcer til. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at noget af den data, der kommer ind her igennem, også bliver brugt til, at man kigger på, hvor gør de penge så allermest gavn. Fordi jeg er jo klar over, at vi får nok ikke midler til op over begge ører, så det vil jo fortsat være en prioritering, om det så er lige præcis tolærerordninger, der skal til, eller om det er en lavere klassekvotient, eller hvad det er, der gør den store forskel. Det tror jeg godt kan se ret forskelligt ud på forskellige skoler. Siger Camille Leicht, der som forælder og skolebestyrelsesformand på Munkebjergskolen, var med til at formulere opråbet om flere penge til almenområdet. Så jeg kunne også tænke mig, at man måske både laver nogle generelle strukturelle greb i at sige, kan vi sætte klassekvotienten lidt ned, men samtidig også, at der bliver mulighed for den enkelte skole til at tage de indsatser, de oplever, giver mening omkring en konkret børnegruppe eller hele skolen måske. Økonomien er ikke til at ansætte en ekstra lærer eller en ekstra pædagog, der kan gå ind og støtte med co-teaching eller kan gå ind og støtte med bare ekstra hænder. Og så var det ikke kun klassestørrelser, der blev bragt i spil på et tidspunkt, hvor den udbredte inklusion betyder, at de odenseanske folkeskoler også oplever en udbredt forældreflugt til fri- og privatskoler. Der er også et eller andet i, at privatskolerne måske tager en meget, meget lille del af de svære børn og elever, der er. Jeg tror, det kræver rigtig, rigtig mange ting, og også mere end 3 ting. Jeg tror, det kræver en opnormering af pædagogkompetencerne. Jeg tror, det kræver en opnormering af lærerkompetencer, altså både i antal, måske også i altså simpelthen de kompetencer, de besidder, faglige kompetencer, de besidder. Noget af det, man er nødt til, det nærmer sig jo specialundervisning. Så kræver det også noget omkring alle de støttefunktioner, der er omkring en klasse. Psykologer, sundhedsplejerske, SSP, det der hedder PPR. Alle de ting er der for lidt af til, at man kan lykkes med at inkludere. Og så tror jeg simpelthen også, at det kræver et kulturarbejde i forhold til,
at vi jo også skal have forældre med på, at det ikke er nemt at rumme alle børn i en klasse, og det skal man være indstillet på. Men inklusionen har en pris, og nogle gange en for høj pris, og det er svært at være i, som de tætte relationer, der er sammen med dem hver dag, og vi kan se, at de ikke lykkes og ikke trives i det. Så hvad skal vi forholde os til? For vi vil rigtig gerne inkludere alle børn, men vi skal også beskytte dem, som opfører sig ordentligt. Og vi synes ikke, vi har noget ret meget at gøre godt med. Der kom selvfølgelig mange bud på, hvordan de odenseanske folkeskoler kan blive i stand til at håndtere en nødvendig inklusion. Lige fra noget med mindre klassestørrelser, diverse støttefunktioner med psykologer og pædagoger, til et udbredt ønske om flere tolærerordninger. Altså jeg synes helt klart, at tolærerordning det hjælper, og det kan vi se, for så har vi mulighed for at tage små grupper ud og arbejde med. Det der med at sende børn ud, som det også blev diskuteret med restriktioner, det kan jeg godt forstå, at det bliver debatteret, fordi er det løsningen at sende 20 dage afsted, eller er det bedre, at vi får nogle inklusionslærer, nogle flere midler til skolen, så vi på den måde har mulighed for at inkludere børnene, men på en rigtig måde, så det ikke går ud over resten af fællesskabet i klassen. De odenseanske folkeskoler har i flere år lidt under efterslæbet af de store sparerunder, der ramte Odenses kernevelfærd i starten af 10'erne. Men I kan i hvert fald høre, der er et tydeligt signal om, at det omkring ressourcer til rammer, det er helt klart noget af det, der er inde på lystarmen. Så imens der i forbindelse med de sidste års budgetaftaler er fundet penge til at genoprette blandt andet ældreplejen, så er der nu en udbredt lokalpolitisk tale om, at det nu skal være skolernes tur. Jeg hører et klart budskab om, at der vil komme en opprioritering af folkeskoleområdet, og det tolker jeg klart i retning af, at der også kommer flere midler. Altså det håber jeg, de kan, men det er jo heller ikke, fordi vi vil ynke os selv lærerne, fordi vi vil faktisk bare gerne børnene det bedste. Men vi håber, at de her ekstra midler, det kan gøre, at eleverne trives bedre i klassen, og vi ikke har så mange lærere, som må sygemeldes, fordi de simpelthen er stresset over alle de krav, vi bliver udsat for. Der er virkelig mange ting, som også koster mange penge, og det, der bliver vores store opgave nu, det er dels at tilvejebringe nogle midler til at kunne prioritere til folkeskolen, men også at gøre det på en måde, så vi bruger pengene klogest muligt og får mest muligt ud af dem. Når så I har set initiativ til de her skoledistriktsmøder, altså ligger der så også en eller anden slags intention om, at det så bliver i år, I finder nogle flere penge til folkeskolen? Ja, men det er ikke sikkert, at vi finder dem alle sammen i år. Det kan godt være, at det bliver hen over nogle år. Det er jo sådan med folkeskolen, det er et meget, meget stort budgetområde, og man skal finde mange penge for, at det gør en forskel, og det er måske også det, der er forklaringen på, at det ikke er blevet gjort før nu, fordi at det er en meget stor opgave at skulle løfte folkeskolen, fordi at vi har 33-34 skoler, og bare det at skulle tilføre én personale vil jo koste per skole, vil jo koste tæt på 15 millioner kroner. Og jeg tror, de fleste vil være enige om, at én medarbejder mere på skolen vil ikke være nok til at løse de udfordringer, vi står overfor.